What's up, venner på? Det er længe siden, jeg har uploadet en video her på min kanal. Tyrker Alishi. Og der har været god grund til. For det første, jeg har haft ualmindelig travl, og jeg har haft så mange ting at se til, at mit hoved var ved at eksplodere. Dybe vejrtrækninger. Så konklusionen er, at det, der kommer til at ske på den her kanal fremadrettet, det er back to basic, der hvor det hele startede, nemlig træning. Jeg kommer til at køre tilbage til det her, hvor det vil sige 80-90% træning på den her kanal, for det var det, jeg startede med at lave kanalen på. Så derfor har jeg valgt at gøre det til en træningskanal også, fordi at det, jeg kommer til at fortælle jer nu, så kommer det til at give mening. Den her bliver træning, og så har Sara og jeg lavet en ny YouTube-kanal. Hvis I ikke har set den, så hedder den Familien AT, parentes Tyrke og Sara, parentes. Vi har valgt at gøre det, fordi at vi vil gerne lave en familiekanal, og lige indtil videre, der går det rigtig godt. Vi har fået rigtig sindssygt meget god respons, og folk kan godt lide at følge med. Der kommer det nemlig til at omhandle vlogs, rejser, familie, når vi skal have børn, og hele husprojektet, renovationsprojektet, og næste uge skal vi på ferie, og der kommer til at være en masse rejsevlogs og sådan noget. Så hvis jeg ikke gerne vil have meget mere Tyrker plus Sara, så hop ind og subscribe til den kanal. Jeg skal nok lige linke den her nedunder. Men ellers så kommer den her til at handle om træning primært. Og jeg glæder mig til at tage jer med til den her rejse med træning igen. Fordi nu går vi all in på træning. Nu er stjerneboksen overstået. Det er også derfor, jeg har et blåt øje, hvis der er nogen, der undrer sig over, hvorfor at jeg render op med blåt øje. Så jeg er klar til at give jer en sundere livsstil. Hvis jeg kan sige det på det. Ikke sundere, men en mere sådan, okay. Det kan man også godt i hverdagen, og stadig passe sin træning, og stadig have det fedt, og have et fedt liv ved siden af, så det ikke bare er riset på livet og vons her. Så, jeg håber, I kan se med. Jeg glæder mig i hvert fald til at tage med her. Så, let's go! Yes! Dagens første øvelse, det er, for helvede, opvarmning og VHS for opvarmning. Det er Cibitor. Hehe. Fordi jeg føler, at du er så... Den er stille og rolig. Også fordi jeg har bokset så meget, så det er ligesom der, jeg er, så har fundet Cibitor frem. Men også bare det der med, det er sådan totalt chill. Loose, du kan starte i dit eget tempo. Og så kan du lige komme op i tempo. Kan du lave lidt forskelligt. Bounce lidt, hygge lidt. Slå din hjerne fra. Få andre tanker. Bare chill lidt. Skift lidt ben. Samtidig med, at det er dejligt. Det kan blive dejligt hårdt. Og at pusten kan komme op, som I kan høre. Så et par minutter Cibitor, det gør jeg altid. Det er godt nok. Bare sådan lidt af hygge chill ting at starte op med. Men det ene af tingene, så tager jeg også airbiken, som er der. Eller romaskinen. Det kræver lidt mere power og lidt mere koncentration. Men i og med, at jeg skal til fodboldkamp senere i dag, så tænker jeg bare, at tage Cibitor. Men det er også... Jeg starter lige stille og roligt ud. Jeg tror, at jeg har i bort en håndvægt forude i går. I en halvanden måned, fordi... Jeg bare har kørt boksen, fuld fokus. Jeg har faktisk... Det sidste halve år... Ikke kunne koncentrere mig om at fuldstændig træne, fordi... Jeg hele tiden har haft det i mænd, eller faktisk det sidste år. Hele tiden har jeg haft i mente om, at jeg skulle holde mig på de der 84-85 kilo, fordi jeg skulle ind og bokse. Så jeg har ikke bare kunne træne mig op. Det er også derfor, nu må jeg så pleje min hoodie, så sidder så brors, vi skal og sådan noget. Men det bliver lavet om en lille smule. Jeg er bare cirka 86 nu. Men det jeg gerne vil, jeg vil gerne op på de der 88-89 ren muskelmasse. Så jeg tog 3 kilo muskler. Det kan jeg relativt nå på kort tid, fordi jeg har været der omkring før. Men jeg vil også gerne have en lavere fedtprocent. Jeg har haft en ret høj fedtprocent de sidste års, halvandet års tid. Netop fordi, at jeg bare har haft det her stjerneboks i tanken, hvor jeg bare skulle alligevel have ved. Jeg skulle bare tabe mig relativt hurtigt, så jeg har tabt næsten 10 kilo dengang. Men det har bare været sådan på en usund måde, hvor jeg bare har tænkt, at jeg sylter mig selv lidt i et par uger. Og så ryger alt væk, og der røg så også meget muskelmasse i sving. Som sagt, vi er tilbage til at give den gas. Nå, lidt mere opvarmning. Og så kører vi. Det jeg også kan lide. Det jeg også kan lide, det er faktisk bare at tage nogle håndvægte, ikke? Svinge lidt i armene. Og så hold godt fast i dem, så de flyver ud af hænderne på jer. Men bare op her. Lidt rundt, lidt forskelligt. Bum,
så for at varme skulderledene godt og grundigt op. Igen, mange af de ting, som folk de glemmer, eller de så ikke gør ordentligt, det er sådan noget som opvarmning. Fordi de tænker, at det orker man sgu ikke. Man går bare i gang, og hvad sker der så? Får man kraftigt med en skade? Og det er bare ikke sjovt. Hold kæft, hvor jeg også bare meget skadet. Og det har primært været fodbold. Men det er fordi, at dengang jeg var yngre, der tænkte, at jeg kan alt, jeg er verdensmand. Og så, ja, så kommer træneren med bolden i det. Hvad er det, man gør? Tag bolden ud, starte på mål. Det vil jeg aldrig, aldrig nogensinde gøre nu. Fordi inde i mit hoved, bare det jeg gør det nu, så får jeg en skade, føler jeg. Som sagt, vi starter så lidt stille og roligt ud. Vi kører enkelte sæt til forskellige muskelgrupper. Nu starter vi lidt med bryst her. Bare lige kører så, du ved, så vi bliver helt varme. Eller får gang i musklerne igen, som vi ikke har haft gang i. Det gjorde jeg også lidt i går, og jeg kan mærke, at jeg er øm. Men det er kun en god ting. Op bare, op bare. Oppa! Ja! Yeah. Vi kører bare lidt. Skal lige i gang. Fantastisk følelse at være tilbage igen, seriøst. Wow! Det her det er en federe følelse end dengang, der havde været lockdown. Og vi ikke kunne træne. Og så er der kommet tilbage til at træne igen. Sindssygt. Til jer, der måske har fulgt med på min Instagram, så har jeg set, at jeg er gået væk fra den her klassiske måde styrketræning på, hvor det er 3-10 step, men jeg følger f.eks. nogle forskellige nogle, og gerne sådan lidt crossfit-agtigt, men alligevel er ikke helt. F.eks. Obi Vincent fra England. Jeg følger ham rigtig meget, jeg elsker hans træningsmåde og træningsmetoder. Og det er lige mig, fordi, hvad skal jeg sige? Og styrketræning, ja, dengang jeg var på mit højeste, der udsigtsmæssigt, der så jeg rigtig flot og veltrænet ud. Men jeg kunne ingenting, jeg kunne være lidt 100 meter uden at være i hvert fald død op. Men med den her træningsmåde, der er bare noget sådan, okay, jeg er også fleksibel. For eksempel når jeg i dag skal have børn, så bliver det sådan noget med, så kan jeg lege med mine børn, uden at blive forpustet. Og det ville jeg ikke kunne dengang, for eksempel, fordi at jeg og så stå og stærk ud, men lige så snart jeg får en kravle eller noget som helst. Så derfor, en blanding af det her med at køre sådan lidt funktionel styrketræning, crossfit og lidt udfordrende, det er rigtig fedt. Så det er det, vi kører. Så f.eks. i stedet for at køre almindelig bil, så er det press sådan her. Jeg er fandme hårdt den her, og det plejer at være min opvarmning. Op her, ned der, bum. To. Tre. Så er vi i gang. Holder vi 60 til 90 sekunders pause, så kører vi 2 sæt mere. Okay, så fik vi kørt 3 sæt der, de der banditter her. Næste er ham her, vi skal bruge. Og ærligt talt, jeg kender ikke alle de der crossfit navneøvelser og sådan noget, så jeg laver dem bare. Og så kan I se, hvad det er, og så kan I eventuelt skrive ned i kommentarfeltet, hvad det er, så hjælper I både mig og dem, der ser med her. Hoppa! Ned her. Ned og ram. Op over hovedet. Og så plejer jeg bare at køre ned her. Og igen. Op der. Nu må jeg så plejer jeg at løfte lidt tungere. Men igen. Vi skal lige i gang. Ti til den ene. Og ti til den anden.
kører kun et sæt mere her. To sæt. Vi skal lige gang igennem nogle muskelgrupper her, så vi får dem aktiveret igen. Så motiveret lige nu. Det er så sindssygt. Ærligt. Boxing var fedt, men nu er jeg bare glad for det også. Så er vi i gang. Kuk-kuk. Den næste øvelse, ikke? Er faktisk blevet en af mine favoritte øvelser. Men det er ikke sikkert, at jeg kører. Jeg plejer at køre med cirka 25 på hver side. Det var det, jeg gjorde lige inden jeg begyndte at gå over i boxingstræning. Men jeg synes bare, at han er simpelthen så god. Han kan mærke sig fuldstændig i lårbasserne og generelt hele kroppen. Fordi at det er over flere led. Men det er den her, men det er op her. Og så nogle gange vælger jeg også at køre den op der. Men nu har vi kørt meget til skulderen, så jeg kører lige lidt her. Wop! Så. Det er det. Man skal lige koncentrere sig. Fem gange tre sæt her. Det er de første fem. Pause. 60 sekunder siger det. Kører to sæt mere. Okay, næste øvelse. Som sagt, i dag og i næste par dage her, gælder det bare om at få gang i kroppen igen efter ikke noget styrketræning, så let træning, gang i hele alle musklerne. Så nu kører vi lidt til bicepsen og til tricepsen. Vi er på godt på vej til at ramme alle muskelgrupper her. Nu kører vi 10 til hver arm. Det vil sige 20 i alt her. 1, 2, 3, 4, stille og roligt. 5, 6, 7, 8, så for helt op, helt ned, roter, 10, 11, 12, 13, sådan, 14, 15, 16, 2 mere til hver, 17, 18, 19, og så, og selvfølgelig, ingen biceps uden triceps. Hvad er det her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 mere. 1, 2, Puha. Men her, der kører vi 3 sæt. Det var min nummer 2 det her. 60-70 sekunders pause. Kører vi et sæt mere. Igen, vi starter stille og roligt ud efter sådan en lang tids pause. Så pas på at sætte derude. Et sæt mere her. Let's go. Okay, det var næsten dagens træning. Det sidste vi mangler for i dag, er en lille 3 km løbetur. Hvor jeg bare lige får løsnet kroppen ordentligt op. Så jeg blev vild med at løbe igen, fordi jeg føler bare det sådan. Når jeg løber, så mine tanker, jeg tænker meget, og du ved, jeg kommer på rigtig mange gode idéer osv., når jeg løber, så derfor kan jeg godt lide at løbe, men i dag bliver det bare 3 km, fordi jeg har en fodboldkamp senere i dag. Så det var dagens video, jeg håber I kunne lide den, hvis I kunne, thumbs up, jeg håber I glæder jer til at jeg tager med til den her træningsverden. Det kommer ikke kun til at være træning, men også noget om kosten f.eks. og madret osv., så det kan jeg glæde jer til, jeg glæder mig utrolig meget til at tage jer med her, så hold jer hængt på, det bliver for fedt, hvis du ha' et fedt og fantastisk liv, hvor der er plads til det hele. Vi ses.